Introducerer Pantothen, den revolutionerende formel, der bekæmper akne indefra. Lad os tage et kig på, hvordan akne bliver dannet, og hvordan Pantothen virker. Din krop producerer et olieagtigt stof, designet til at smøre din hud og hår. Den bevæger sig op af hvert hårskaft og ud af dine porer. Men hvad sker der, når der produceres alt for meget olie? Din krop bruger coenzym A-molekyler til at nedbryde overskydende olie i huden. Men når kroppens olieproduktion øges, uanset årsagen, har din krop ikke nok coenzym A til at oxidere det. Så i stedet for at bevæge sig ud af din hud, tilstopper den overskydende olie dine porer lige under huden og bliver til aknebumser. Lad os nu se, hvordan Pantothen virker. Pantothen har en unik dobbeltvirkende formel, der beskæftiger sig med overskydende olie og mangel på coenzym A. Trin 1. Pantothen giver din krop store mængder af pantothensyre, som øger produktionen af olieoxiderende coenzym A. Trin 2. Pantothen giver aminosyren L-carnitin, som letter og fremskynder olieoxideringsprocessen. Med mere coenzym A i kroppen kombineret med L-carnitin, vil du oxidere al overskydende olie i huden. Når dette sker, vil aknebumser miste deres forsyning af den olierede substans og vil i sidste ende dø ud. Tilstoppelsen i dine porer vil gradvist fjernes og starte helbredelse. Som et resultat vil din hud gradvist virke tydeligere og tydeligere, mens du ser din akne fortone sig. Pantothen er en 100% naturlig formel, udviklet af læger, har ingen bivirkninger og virker for alle aldre og hudtyper. Emma, 13 år, led af akne på hendes pande, og efter blot 2 måneder med brug af Pantothen er hendes hud helt renset. Angela, 18 år, fik hendes smukke ansigt igen efter blot 3 måneder med Pantothen. Alexis, 24 år, efter at have fejlet med mange aknebehandlinger, er det endelig slut med akne efter brug af Pantothen i blot 12 uger. Vi er så sikre på, at Pantothen vil virke for dig, at vi tilbyder fuld refusion i 90 dage, så du har egentlig ikke noget at risikere. Pantothen, den revolutionerende aknebehandling, der virker internt med dit system for at fjerne akne. Få